Jeg hedder Christina Steinbock, og jeg er kurator og udstiller på udstillingen, der hedder I'm Sorry, The Space Is Reserved. Jeg hedder Helene Nyborg Bay, og jeg er kunstnerisk leder her i Nikolaj Kunsthal. Udstillingen I'm Sorry, The Space Is Reserved er helt særlig, fordi at den handler om det at have et liv med et fysisk handicap. Udstillingen udspringer en lyst til at sammensætte kunstnere, som arbejder med kroppen, der falder uden for normen. Jeg har kurateret 10 kunstnere, hvor 7 af dem arbejder ud fra egen krop, og hvor 3 af os, hvor jeg er en af dem, arbejder med indsamlet empiri eller en forståelse af, hvordan krop og identitet er. Jeg tror, det er vigtigt at få en forståelse for identitet og kroppe, som ikke er ligesom vores egen. Fordi jeg tænker, at alle mennesker har en tendens til at være i samme cirkler og samme kredse. Og så lærer du ikke noget om andre, medmindre du bliver præsenteret for nogen, som siger, her er jeg, se hvad jeg kan, eller se hvad jeg ikke kan. Når man kigger på en kunstner som Robert Andy Coombs, som er lam fra halsen og ned efter, og er homoseksuel, og insisterer på at vise sin seksualitet i hans selvportrætter, så synes jeg, det er en vigtig vidnesbyrd. De kunstnere, jeg har kurateret, arbejder jo alle sammen med og kaste et spørgsmål tilbage til beskueren omkring, hvem har retten over identitet og krop, og hvem har den rigtige krop. Det synes jeg er nogle vigtige ting, som kommer med. Billedkunsten kan åbne emnet op på en ny måde, så det måske bliver forstået lidt mere åbent, lidt bredere, men også måske mere personligt og i høj grad æstetisk. Og derfor så håber vi med udstillingen at kunne bringe mere viden til området, men også især at starte en samtale omkring det her vigtige emne.